Det undrer mig virkelig, når jeg kigger rundt på jer alle sammen. Hvad det er, hvad det er, der foregår inde i jer. Det er positivt, det er positivt. Ja, det forstår jeg. Og det ved du med alle mænd, eller der ved du præcis, hvad der foregår. Hvad er det, du gerne vil vide? Det er jo fuldstændig ligegyldigt, hvad der foregår inde i alle mænd, når jeg sidder og kigger på alle kvinder. Hvad oplever du kvinder gør, når de bliver meget for fulde? Jamen, så bliver de meget følsomme og kan græde og bliver... Der må jeg sige, det har jeg altså også oplevet hos mange mænd. I den verden, hvor jeg er. Men der findes også der er der kvinder, der bare fyrer den af. Ja, det er der mange herinde, der gør. Det lyder som om, at kvinder, det er sådan nogen, der bare planlægger, og så skal de hjem. Vi taler om stereotypen nu, ikke? Jo, men det er jo også rart at snakke om dem. Jeg er blevet håndlæst, jeg har været hos Clairvoyant, jeg har skulle vælge mellem 100 forskellige parfumeflasker med forskellige farver, der vil sige noget om min inderste sjæl. Hvorfor tiltaler det kvinder mere end mænd? De er meget mere... De taler meget mere om følelser. Rummelige. Ja, og de skal gennemtænke alt muligt 1000 gange. Hvor mænd ligesom, der er det der, og så er det ligesom sådan der. Jeg går helt ned i aften. Jamen, du tror jeg tydeligt. Jamen, det er ikke noget... Fortæl. Jamen, altså... Jeg elsker naturen. Og jeg elsker at tro på, at der er noget mellem himmel og jord. Og jeg siger, jeg har ikke svarene på det. Og det er heller ikke, fordi jeg vil have svarene på det. Men alene det, at der er nogle energier, som vi alle sammen ved, taler sammen. Lad os nu bare lytte. Nej, hun har fået al opmærksomheden på grund af det her. Drenge, hvad siger I til de stænger der? Altså, jeg har det sådan her, at hår på benene har jeg absolut ikke noget imod. Altså, jeg er jo enormt glad for, at jeg ikke ligger og kysser en kone, der har overskæg derhjemme. Det vil jeg lige sige med min dejlige mormor. Hun fik skæg, inden hun døde. Og ved du hvad? Jeg kyssede og elskede hende til det sidste. Det gjorde jeg.